Hvis det ikke har været på grund af kriminelle medarbejdere i Jyske Bank, som Nikolaj Hansen, Jeanette Kofod Hansen og med hjælp af Kasper Darmosen, der havde udsat min virksomhed for groft bedrageri, så havde de her biler ikke kørt. Selvfølgelig skyldte det også en god hjælp for Jyske Banks koncernledelse, som ikke ville gøre noget ved det her. Så de mangler noget konflikthåndteringskursus inde i Jyske Bank, og særligt hos direktionen. Og det er Anders Dam. Anders Dam fra Jyske Bank er skyldig, at de her biler kører. Men det er det. Kan I have det godt? Hej med jer.